Frihed i timerne sidder jeg og dagdrømmer om det frie liv. Jeg danser om træet i den lille gård. Jeg griner og er glad. Senere fylder jeg 18 år. Jeg må selv bestemme. Benene ryster under mig. Jeg har drømt om det længe. Men nu hvor jeg har den, er jeg bange for, at jeg ikke kan leve op til de krav, det ansvar og de forventninger, der er. Før i tiden havde jeg det som om, jeg sad i et lukket fængsel og havde lyst til at løbe skrigende bort. Jeg beder til, at jeg kan tilgive mig selv for de ting, der skete i fortiden. Ens byrde flyver væk. Jeg føler mig let som en vind. Jeg føler mig fri som aldrig før. Nu håber jeg, at jeg er blevet ligeglad med, hvad andre mener, så jeg kan føle den ultimative frihed. Den hvide du bliver mast sammen, så den bløder, den vrider sig løs. En hvid due flyver over havet. En tåre triller ned af kinden.